5, 4, 3, 2, 1, go! Yo, man. Max Drench in the house. Hey, hvad? Du er en padel. Du er også en spade. Fuck dig, grøn som en blad. Jeg hygger på 5 minutter. Hvad? Rimer på padel, så lad være med at komme efter mig, men bliver skadet. Hvad er det, jeg tykker på? Det er en kakelak. Går helt kakelak. Skift! Jo, Morten, du er rød. Efter jeg er færdig med dig, så er du sprød. Du ligner en fed ko. Du kan ikke komme mod mig. Du er en fucking ho. Du skal ikke komme her mod mig, din perkerhund. Du kan fucke tilbage til LC med dig. Du skal ikke komme her og stikke mig, ligesom Morgenstien spyd. Nej, nej. Hvad er det, I er gang i? Jeg ved det ikke. Jeg spiller mit liv. Hvad? Skift! Jo, Valde. Du er da bare en homo. Du synker mere end et slagskib, din bøsse. Hvad? Er det en digt, du vil kysse? Jeg ved ikke, hvad der rimer på kysse. Men du er i hvert fald homo, for du sutter pik. Og det gider jeg ikke. Jeg vipper mit hoved til begge veje. Nej, det er ikke mig at sutte pik som dig. Skift! Jo, Morten, du skal holde din kæft, jeg kommer her. Du skal til at have paraply. Fordi når jeg pisser ned på dig som en regn sky, skal du bare lukke røven, for du er nemlig en faggot, der bliver ramt af et fly. Hvad er det her? 9/11? Nej, det er sgu ikke. Det er sgu ikke en stor by, vi bor i. Nej, nu må du fucking af. Du må se at finde ly, for nu falder der bygningsstumper ned fra en sky. Det er din tur, skift. Valde, din rap er ikke så sej. Jeg skal rime på noget med Nikolaj. Han har stadig noget forkert. Bror er en taber. Men på den anden side, han er også i familie med et par aber. Hvad så? Samuel. More like homo Samuel. Det var ikke et godt rim. Skift! Jeg har min hammer her. Bang, bang! Du kan ikke stoppe mig. Jeg er syg i min hank. Du skal bare lukke røven, eller så smadrer jeg dig. Og jeg spiser dig som en haj. Nikolaj, han er bøsse. Han sidder i sin stol. Han er mongol. Han sidder der og spiller WoW, League og Overwatch. Men han kan slet ikke stoppe sig selv, når han er i gang for det syge flow. Min mor er sur og kommer ind og stopper mig nu.